Skriv til eksamen i dansk. I øjeblikket er der 2 måder at gå til skriftlig eksamen på i dansk. Den ordinære eksamensform og forsøgseksamen med internetadgang. Din lærer vælger, hvilken form dit hold skal til eksamen efter. Til den ordinære skriftlige eksamen er der et tema for alle tekster. Det er der ikke til forsøgseksamen med internetadgang. Til begge typer skriftlig eksamen er der 3 bestemte genrer. En genre, hvor du skal analysere, en, hvor du skal introducere, og en, hvor du skal forholde dig til argumentation. Du skal vælge at skrive i en af dem. Til den ordinære skriftlige eksamen er der gruppearbejde den første 1,5 time. Det er der ikke til forsøgseksamen. Til den mundtlige eksamen skal du forberede dig ved at skrive noter til det, du læser, bruge tænkeskrivning for at få styr på faglige begreber. I forberedelsestiden skal du skrive noter til dit oplæg, der skal vare ca. 10 minutter. Det er det, vi her kalder for talepapir. Dit talepapir bliver dit holdepunkt for dit oplæg.